Okay. Første spørgsmål. Vil det være klamt, hvis en... Nej, vent. Første spørgsmål. Hvis jeg kommer og I så med på lidt gruppesex. Kom bare. Ja. Yes. Julie Sandal, hvad synes I om mig? Virkelig flot. Mega sød. Endelig. Klart den lav. Vil det være klamt, hvis en dreng gerne ville have en trekant med både dig og Laura? Det er ikke noget, vi har hørt. Det er så. Det er ikke noget, vi ikke har hørt før, vel? Oh my god, er I tvillinger? Har I været på en trekant? Nej, det er jo faktisk ikke. Til Ask også har I et crush, hvis jeg tør I så sige hvem? Nej, Jeg har ikke noget crush. Jeg har heller ikke noget crush. Hvad synes I om Mia MK? Barndomsveninde. Hun er virkelig Jeg har noget sød. pænt hår. Virkelig flink. Hun er god til Og håndbold. nem at snakke med. Ja. Jeg elsker dig. Ej, vel. Ja, okay. Nævn alle dem, jeg snadede med. Sara? Ingen? Gør det det? Jo, det, nej, jo, det gør for mig så. Nej, det var en svil, der gjorde det. Gør vi? Det er ikke sikkert. Okay, vi to. Ja. Okay. Daniel og Jo, jeg tager en række efter, selvfølgelig hvad jeg er stolt af. Nej, det gør jeg ikke. Glem det. Kom nu. Jonas, Daniel, har min sort skjort. Det var ikke rækkefølge, der står. Nå. Og Oliver, en Christian. Okay, Ansvin. Ja. Hvad var du snaddet med? Nå, en hedder Emil. Jeg har ikke snaddet med nogen. Au, mit hår. Er I jomfru? Nej. Sådan nogen. Ej, det er Sidste tjekket ejer. Beskriv Christina Korsgaard. lyst hår. Flotte øjne. Dejlig krop. Så hun er pæn. Og hun er virkelig sød. Hvorfor er Laura så lækker? Det er ikke noget, jeg selv går for. Team for spejl, så. Den springer vi let og elegant over. Viser noget, jeg ved ikke godt det. Hvorfor er Emma en spiselærer? Altså... Så det ved jeg ikke. Altså, hvad siger du, Anne-Sophie? Fordi vi er sådan, Ja, det var, fordi du er en 5'er, og jeg er en 5'er, når vi er sammen, så er det bare... Altså 500 selvfølgelig. 500. Så... Næste spørgsmål. Hvem fik I sidst massage af? Abe. Nej, det er Det er fortsat med de der knoglefingre kører hen ad ryggen. Emma, er det dig, der var? Ja, Julie, det er til bogstaverne. Anders Bulse på stemmen. Sarats bogstaven. Den flotteste dreng på jeres årgang. Skal vi vælge 2 i hver klasse? Kan vi godt. Jeg starter i min klasse, der er det Daniel og Kruse, tror jeg. Ja. Det er vores klasse, baby. Vælg jer nu bare! Emilie og Jonas. Du må vælge 3 rigtig flotte fyre. Men nu røg det 3 ud af min mund. Så, Så er det nok... Der er HC, og så er der... Så er der også Mads. Thias. 2. Mads. der er faktisk mange flotte fyre på vores årgang. Okay, så hvem er du vild med? Ikke nogen. Den mest sexede af jer piger. Date. Vi glemte det i klassen! Nå ja. Det må være... Kasper. Og BB. Ja. Den mest sexede af jer Hey, piger. det var bare det. Altså, vi... Ja. Anne-Sophie, hold kæft nogle frække bøvser, du laver. Jeg vil ikke give mig noget drik. Og så var det Hvem skriver hjerter med at drenge? Ikke nogen. Magnus Bro. Har ikke talt på det. Var helt 3 eller sådan koldt. noget, tror jeg. Ikke tal på det. Sara, hvorfor er du så venlig? Altså, ikke tale på det. Det ved jeg ikke. Det er jeg bare Nej, det var ikke. åbenbart. Niklas Andersen Jensen, hvad synes I om mig? Top dollar. Check. Du er meget imødekommende. Og så er Du du virker flink. sød. Du er Okay. ikke, du er ikke grimt. Du er pæn. Han spørger også efter, om vi kommer til bal den 19. april. Det kunne godt være. Du river altså mit hår. Jamen, det er min øre, det der. Okay, har I følelser for en? Stop. Nej. Så skal vi læse. Hvor mange kærester har I haft? Sara, hvor mange kærester har du haft? 0. Sådan virkelig Seriøst, 100% seriøst, så 0. Hvor er talentbilledet? Emma, du er så klar. Skal I pusse næsen nu, Emma? Så hvor mange kærester har du haft sådan seriøst? Ikke seriøst er der ingen. Emma, seriøst, hvor mange har du så haft? 1. Seriøst kærester. 1, 2, 3. To seriøst kærester. Hvornår er jeres næste fest? Freitag. Eller det er min i hvert fald. I til fest på fredag. Ja.
Ej, hvor er det hen? Du er ikke inviteret. Okay. Han synes ikke om det. Hvilken sport går I til? Håndbold, fodbold. Zumba. Vi skal snart til gymnastik også, Torben. Der er nogle lækre på hånden. Held og lykke. Hvad synes jeg mod chefliv? Ej, man ser en bleg ud af. Det gælder jeg på, at vi ikke ved, hvad det betyder. Nej. Hvem skriver i kysmål mere? 3. Ingen. Jeg kan svare på det spørgsmål, Okay. der er med chefliv. Hvad så? Kom så, Emma. Jeg er en enig, ikke? Så skal den sidde her. Det er det der over i København. Hva? Chef Records. Med dem der lavede den der... Nu skal jeg lige have mig godt op. Ej, hvad fanden er det? Er det, jeg ved ikke om det... Det er glas. Er det Jamen, det er med klubben og dem der lavede den der baksekonti? Enten så er det dem, eller så er det den der. Kom og giv mig alle dine penge. Kom og giv mig... Er det Den rigtigt? der, det lugter af bare kone. Ja. Okay, Anne-Sophie, den fede stil er jer 4. For det meste Emma, så kommer Laura. Sara også nogle gange, men hun har den der pink en, du ved. Hvem af drenge på årgangen tror I, der har sixpack? H.C. BP. Jarnes. BP har i hvert fald. Jeppe. Egon har i hvert fald også. Ja, jeg har ikke noget også. Emil Folde og Dam. Nej, dam. Okay, hvem lavede I sidst med? Ikke til at rende ned, vel? Jeg ved ikke, huske. Okay, det var nok ham, en sort skjort. Ikke her, så er det ikke snart om. Hvad laver du? Der er spørgsmålet, hvorfor ryger I? Det gør vi heller ikke. Hvad så det så? Hvilken dreng er sødest, når han er fuld? Jeppe Ravn. Ej, Hvem har fået jer til at ryge? Vi ryger stadigvæk ikke. Okay, så er der nogle spørgsmål her. jeg er ren lov. Okay, Det var min. nå, på du tager min. Hvorfor laver I en Askers? For sjov. Fordi det er Kedeligt. kedeligt. Hvorfor ikke? Ej, jeg har drømt det her. Stop. Der er spørgsmål, hvad er det for noget med Chris og Laura? Hvad er det med dig? Eller? Det skal I jo svare på. Det er, at Laura, hun er håbløst forelsket i Christoffer. Og Christoffer vil ikke have Laura. Så Så Laura er helt nede. så Laura er sådan lidt deprimeret. Hey, jeg har fået den her armbrænden. Du vil ikke lyve, Du eller? sagde godt, at I havde gået i den. Okay, så er der et andet spørgsmål. Hey peeps. Hej. Hallo. I er mere hotte, synes I også selv det? Nej. Altså, vi hun gør. Hun er selvglad. Selvglad satan. Hold lige kæft. Hvor meget makeup bruger I til hverdag og til fester? Ingenting til Ej, det kan jeg ikke have på. Det kan jeg ikke have på en hånd. Jeg bruger bare en mascara til hver øjenvippe. Ja, virkelig. Sådan en rigtig Camilla Sofie. Altså, vi har godt det med øjne. Jeg har Jeg fem bare ikke mascara. Ja, men så er det fint bukke, så det er så sjovt. Ej, jeg synes faktisk ikke, vi bruger ret meget. Nej, det synes jeg ikke. Til hverdag ikke rigtig noget. Nej, det gør Laura. Til fester, der gør jeg. Laura, Jeg bruger ikke ret meget, helt seriøst. Ikke ret meget. jeg tror, vi bruger næsten kun make op sådan rigtigt til fester, gør vi ikke? Jo. Og så lige nu. Jeg tror, at vores Askers, den er færdig. Er det ikke lidt spørgsmål? Skal vi lave sådan en... Vi stiller hinanden et døende spørgsmål, vi altid har ønsket at stille hinanden. Jamen, det er sådan en lavsløn. Ja. Den er lidt lige meget. Altså, det kan vi da ikke nu. Den kører din. Nu kan vi slet ikke. Nu kører den jo. Så kom ind. For altså, du er nødt til at... Din røv. Min røv, den går faktisk ondt. Ja, sæt den op. Laura, Er vi ikke færdige endnu? Jo. hvad kan vi gøre? Skal vi ikke tage det sidste ud? Kan vi? Hej, hej. Kan vi fjerne det sidste? Nej. Nå, det gør sådan der.